Med 157 rytter til start i perfekt cykelvejr var der lagt op til drama på et cykelløb i årets første postkopafdeling i Skive. De danske hold stillede i allerstærkeste opstilling, og løbet var første udtagelsesløb af i alt 6 i årets vigtigste cykelbegivenhed på Danmark rundt i august. Der er højt tempo fra start. Alle hold lurer på hinanden. Anden afdeling af postkoppen køres i Ringsted den 13. maj. Rasmus og René. Efter godt 170 km reduceres gruppen til 4 ryttere, der blandt andet Rasmus Guldhammer og René Jørgensen tælles på bakken.